godt billede. Hvad er det, I sidder og bladrer i, Benjamin? Det er bogen for livgørelse. Okay. En gave, du har fået? En gave, jeg fik i Aarhus. Okay. Du er selv tidligere garter. Selv tidligere garter fra en. Jeg har været en venlig hilsen fra en garter til Axel Garter. Ja, en gang Øbo, at i Øbo. Hvordan var det at have besøg af dronningen? Det var stort. Det var stort. Meget stort. Ja. Hvad siger du, Ole? Ja, det var fantastisk. Altså, det er jo... Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Det er det største, der overgår mig. Er det det? Ja. Ja. Det største overgår, det er selvfølgelig det største. Jeg synes, det var fantastisk, at vi fik det fokus på socialpsykiatrien, at dronningen kom og besøgte os. Det tænker jeg, det er prikken over i't. Ja, det synes jeg, det er. Ja. Det kan du bruge positivt. Ja, det kan jeg helt sikkert. Ja. Du var også ombord på Danbro i går til receptionen. Ja, det var jo en oplevelse. Ja. Og når jeg så alt det messing, der skulle pusses ombord, ja, så tænkte jeg, hold op. Ja. Men hvad så bliver dagen en anderledes på hjørnet efter dronningens besøg? Eller er I tilbage til normaltilstand nu igen? Ja, nu skal vi lige over middag, så tror jeg, vi er tilbage ved normaltilstand igen. Ja, det er godt. Ja.